I denne video vil jeg vise dig, hvordan du ændrer styrehøjden på din racer eller mountainbike. Man starter med at løsne boltene på siden af frempanden. Boltene er lavet af 5 mm ombrago og løsnes let. Derefter løsner du bolten på topkammen, den sidder ovenpå frempanden. Når du har løsnet topkammen, kan du nu løfte styret af. Styret løftes op, og du kan ændre højden ved at fjerne eller tilføje spacer. I dette tilfælde har vi fjernet en spacer og sat den oven på frempanden, for at gøre styret lavere. Vi spænder nu igen topkammen. Topkammen skal spændes til, men ikke for meget. Topkammen skal spændes således, at der ikke er slør i lejren. Derefter spændes igen boltene på siden af frempanden. Boltene kan enten sidde på samme side, eller sidde over for hinanden.